Men Søren, du er ikke begyndt endnu, vel? Ej nej, jeg fælder bare lidt... Fordi jeg tænkte på, om vi skal vælge en side, hvor vi bestemmer, at det skal være den side, der den, så den står ud til. Så man kan nemt se. For eksempel så kunne vi bestemme, at fronten skulle vende ind mod muren, eller sådan et eller andet. Jeg tænkte, at fronten den pegede den her vej. Så den pegede den her vej ud? Mod Xboxen. Ja, okay. Hvor kæft, det ser godt ud herfra. Ja. Jeps. Ja, den ligner faktisk meget mere herfra, end den gjorde tæt på. Ja, det er. Kan du se, hvad min linje den skulle gøre nu? Kan du forstå det? Eller? Ikke rigtigt. Jeg tror, det er kølings- eller gitteret der. Er det ikke? Nej. Det er okay, Søren. Er det ikke, Jeppe? Nej, men det er okay. Pis. Hej og velkommen til et afsnit af 1-2-3 Go. I dag der skal Søren og jeg udfordre hinanden. Vi skal begge to bygge en helikopter, og så er det jer som seere, der skal afgøre, hvilken en af dem, der er den mest vellignende helikopter. Søren, må jeg spørge til din strategi. Har du valgt en kamphelikopter eller sådan en almindelig personhelikopter? Findes der en firkantet helikopter? En firkantet? Jeg tror, det bare den ikke kommer til at ligne vores tidligere projekt, vores Xbox. Det er jeg glad. Okay. Men hedder det så... vil du tælle ned? Tæl ned, Søren. Kom så. Øjeblik. Hvad med dig, Jeppe? Hvad for en strategi er du af? Jamen, jeg tror faktisk, jeg laver sådan en personhelikopter. Og ikke sådan en kamphelikopter. Okay. Ja. Whatever. Og vi skal selvfølgelig huske at fortælle vores seere, at de kan stemme på, hvem der har vundet i kommentarerne nede under videoen. Yes. Jeps. Vi siger 1, 2, 3, go. 8 minutter. Ja. Alle materialer tilgængelige. Hvad så, Søren? Jeg forstyrrer hjemme. Jeg er en kunstner i bevægelse. I bevægelse? Okay. Ej, jeg tror, det kommer til at gå godt, det her. Jeg kan mærke, at det bliver et godt projekt for mig. Det er der har valgt emnet, jo. Ja. Jo. Så tager vi en der. Og det kan jeg godt leve med. Jo, det må blive sådan her. Jeg ved ikke helt, om jeg er nødt til at starte forfra, fordi at jeg allerede synes, at jeg er ved at være tæt på. Er det så er det et tegn på, at det er gået for nemt? Ja. Jeg er ikke færdig endnu. Nej. Ellers så må du lave nogle små detaljer. Ja. Nu hvor du åbenbart har oceaner i tid. Ja. Du lyder ikke positivt, Søren. Jeg håber, du kommer op med noget bedre, Jeppe. Lad mig sige det sådan. Den helikopter, den har sådan en rotor bagpå, ikke? Jo, det har den. Okay. Ja, hvad fanden skal jeg lave den af? Hov. Det var lige det forkerte, jeg gjorde der. Sådan. Ja. Hvad laver man en rotor af? Det kan du ikke. Det kunne du lige vide, hva'? Ja, det kunne jeg godt.
Ja. Ja, det er vist ikke helt dumt. Selvom den måske vender lidt forkert. Ja. Ej, hvorfor kan man ikke dreje den? Det kunne være helt perfekt. Hvad har man? Hvad siger tiden i øvrigt sådan? Den siger 4 minutter og 55 sekunder. 4 minutter og 55 sekunder. Føler du dig presset? Var det sådan et crap? Nej, det, jeg fandt bare ud af, at min helikopter ikke havde noget gulv eller nogen bund. Nå. Jeg tror gerne folk, de vil have vide, inden de sætter sig ind i den. Hvorfor det? Generel information før flyvningen. Ja. Og hvis vi så lige gør sådan her. Jeg skal også være lidt spids foran. Den der. Hov, nej. Det var det forkerte sted på, for sådan nogen har Jeppe i hvert fald ikke på. Det har Jeppe ikke til. Gå nu væk. Den skal nok være der. Nej. Er det i orden? Det ser ud som om, at ens helikopter, den flyver. Ja. Trods alt dig, der har lavet udfordringen. Okay. Ja, men den flyver også lige nu. Ikke at jeg regner med, at det er det, den skal gøre hele tiden. Men, okay. Hvordan ser det ud med tid? Øjeblik. 3 minutter og 20 sekunder. 3 minutter og 20 sekunder. Det er jo alt for lang tid endnu. Jeg regner med, at vi sætter sådan en lille timer ned i bunden af videoen, så kan folk selv følge med. Ja, men det kan jeg jo ikke se lige nu, vel? Nej, men det gør vi, når vi smider dem på YouTube. Jeg er fuldstændig ligeglad med folk. Jeg er ligeglad med folk. Hvad siger du? Jeg vil bare... Er du? Jeg vil vide det. Okay. Jeg kan godt fornemme, hvem der vinder den her konkurrence, Jeppe. Når man tænker på, det er vores brugere, der skal afgøre. Nå. Fuck, den er flot, mand. Jeg er også ret godt tilfreds med min. Hvornår er du færdig? Jeg synes bare, jeg går og venter lige nu. den skal lige have et... Jeg har sådan nogle... Har helikopter ikke sådan et modelnummer? Den skal lige have et skilt på siden. Nå, jo, det kunne man selvfølgelig godt gøre. Nej, det vil ødelægge det her. Det kan jeg mærke. Det er ikke meningen. Men jeg kunne gøre... hvis jeg så også lige kunne finde det. Sådan. Jeg vil erklære mig selv som færdig med... næsten 2 minutter igen. Jamen ved du hvad? Den er jeg den er jeg med på. Så vi stopper før tid. Det gør vi. Yes. Halvandet minut før tid. Skal vi lige sove, så vi kan få det i dagslys inden det bliver afsløret. Jeps. Ja. Ej. Godmorgen, Jeppe. Godmorgen, Søren. Jeg er stolt af min helikopter. Det blev vi ikke enige om, den skulle vende mod Xbox? Hov. Shit. Ja. Men jeg har en chauffør. Min, den er klar til at... Ja, det kan jeg se. Min, den er klar. Det var der ikke plads i min. Var der ikke det? Medmindre jeg har indført dværge i Minecraft siden sidst. Og nej. Min, den er førerløs lige nu. Okay. Ej, hvor den fin. Ja. De har samme tanke med rotoren heroppe, kan jeg se.
Ja. Med slaps. Ja. Det kunne man lige så godt. Vil du om at se min? Ja. Der er vinger på din. Er det en kamphelikopter? Ja, no. Det er sådan en, der kan den både flyve og svæve. Poop 101. Poop 101. Sådan. Altså. Den ligner ikke andet. Ej, det er ret godt. Det er ret godt fundet på, det her, synes jeg. Tak. Det er også det, jeg var mest stolt af. Jeg vidste lige ikke lige helt med min brewing stand der, men jeg kan godt lide, at så kan man lave potions. Potions on the fly. Ja. Nå. Men er det nu vi lader det op, være op til seerne at bestemme, hvem af os, der har vundet den her udfordring? Det synes jeg. Jeg synes jo klart, at min er bedst. Udelukkende fordi, at jeg har jo plads til mandskab i min. Det er der jo ikke rigtigt i Sørens. Ja, det synes jeg også, Jeppe. Jeg synes også, min den er bedst. Så det er op til måske subscribers og erklære en endelig vinder. Ja. Men tak fordi I kiggede med. Og vi ses forhåbentlig snart igen. Hej hej.